Dine tænder er ikke flade. Derfor introducerer Colgate tandbørsten, der arbejder i tre dimensioner. Colgate Total. De første børster er korte og effektive på tykkefladerne. De næste er lange og kan derfor nå ind og rense mellem tænderne. De sidste børster i skrå vinkel fjerner bakterier fra tandkødet og masserer det blidt. Alt sammen på én gang. Prøv tandbørstning i tre dimensioner. Prøv ny Colgate Total.